God dag. I dag skal vi arbejde med diffraktion, som også betyder spredning, superposition, altså position, super, det betyder overposition, og det, der hedder interferens, som er et fænomen, der kommer fra diffraktion. Vi husker lige bølgebegreberne gennemgik sidst. Der er amplitude, periodetid, frekvens, bølgelængde og bølgeligningen. Nu skal vi ikke snakke så meget om i dag, men det vi gør, det er, at vi arbejder med diffraktion. Og overordnet set, så har vi fire typer interaktioner. Vi har refleksion, det vil sige tilbagekastning eller spejling ved en spejling. Og så har vi det, der hedder en absorption, det vil sige, at et eller andet, når bølgen rammer et eller andet, så bliver den absorberet. Så har vi diffraktion, det vil sige spredning, og det er det, vi skal snakke om i dag. Og så har vi refraktion, der betyder brydning, og det skal vi kigge på senere. Og overordnet set, så er der en speciel ting med superposition, som er en væsentlig måde, som bølger adskiller sig fra partikler, nemlig ved, at to bølger godt kan befinde sig i samme punkt på samme tid. Det kan, og derfor superposition, altså det kan en partikel ikke. Så det er en væsentlig adskillelse mellem partikler og bølger, det er, at bølger kan være samme sted på samme tid. I modsætning til partikler, så støder de jo sammen. Og her kigger vi på spredning, og spredning er det, der hedder, at der bølger kan gå, man populært siger, at bølger kan gå rundt om hjørner. Her ser vi nogle plane bølger, nogle lange flade bølger, der rammer en bølgebryder, altså for eksempel en havneåbning, og så ser vi, hvordan bølgerne kommer igennem, og vi ser, at lige her i midten, der opføres som plane bølger, mens de her rundt om hjørnet bliver sådan nogle cirkulære bølger. Hvis åbningen her er kun lige på størrelse med en bølgelængde, så vil vi få fuldstændig cirkulære bølger her. Hvis åbningen er meget bred, så vil der man jo sådan set nærmest kun se plane bølger, men lige rundt her, der vil man se cirkulære bølger her i hjørnet. Ikke? Og det er en af grundene til fx, at lydbølger kan bevæge sig rundt om hjørnet. At der man kan høre lyde rundt om hjørnet. Der er også noget refleksion i det, fordi lydbølger reflekteres jo med alle mulige overflader. Ikke? Her kan vi se det med nogle havbølger, hvor der vi har sådan relativt plane bølger her, der bevæger sig ind mellem de her to øer, og så ser vi sådan nogle her cirkulære bølger. Brydning er faktisk det, der gør, at bølgerne sådan drejer, at da de altid rammer ind parallelt med en kyst. Selvom kysten drejer, så ser det altid ud som bølgerne, de rammer ind parallelt med kysten. Det kan man også se her. Har vi plane bølger her, men vi ser, at de drejer her i hjørnet. Det er faktisk et brydningsfænomen. Her har vi de parallelle bølger, og her har vi så en kanal mellem, og så kan vi se, at der er sådan et cirkulære bølger her bagefter. Det er spredningen. Så diffraktion, som er det, vi kalder spredning, det vil altså sige, at vi har en åbning, der er meget større end bølgelængden. Så ser vi hovedsageligt plane bølger, og så ser vi en lille smule diffraktion her i hjørnerne. Og her er åbningen, den er bare en lille smule større end bølgelængden, og så igen plane bølger, og så diffraktion, altså cirkulære bølger. Og her har vi en åbning, der er på størrelse med bølgelængden. Og det man sådan skal tænke på, det er, at man tænker på en åbning som en række åbninger, der alle sammen er på størrelsen bølgelængden. Det vil sige, at da vi har en åbning her, der ligger her imellem de her to, hvis der man tænker på, at der vil ligge cirkulære bølger sammen, som ligger i afstanden bølgelængde, bum bum bum, hele vejen hen her, så vil vi have nogle plane bølger, så bliver additionen af alle de der bølger, og det her med adder bølger, det er det, der hedder superposition, det skal vi snakke om lidt senere, så bliver alle de her bølger lagt sammen, det bliver faktisk sådan en her plane bølger her, og cirkulære bølger herude i kanterne. Godt. Så. Diffraktion er jo typisk sagtens noget, man kan høre. Man er ikke så godt se det, man er ikke så tit, man oplever det, når man kigger på lysbølger. Men hvis man nu tager sine fingre, og så kigger på et eller andet hvidt, eller et eller andet igennem, og så ligger fingrene meget tæt på, så kan man faktisk se, at det er som om, at der er sådan en kant rundt om fingrene, som skyder over ind over hinanden. Og når man har fingrene ret tæt på, så kan man godt se, at man får sådan et mudret billede. Det skyldes faktisk spredning. Yes. Superposition. Hvad sker der, når to bølger mødes? Ja, der sker det, at de interfererer. Altså interferer at blande sig, så de blander sig. Der opstår interferens. Så interferensen er enten det, vi kalder konstruktiv eller destruktiv. Konstruktiv interferens opstår der, hvor bølgernes udsving går i samme retning, og så bliver den opståede bølge, den bliver forstærket, det vil sige, at to bølger, der mødes, der går i samme retning, bliver til en højere bølge.
Destruktive interferenser opstår, hvor bølgerne udsving går i hver sin retning, så formindskes de. Der er vist nogle eksempler her. Her kan jeg se konstruktiv interferens. Den røde bølge og den blå bølge mødes her, og den gule bølge er det, vi ser. Så den bliver altså højere end både den blå og den røde bølge. Den bliver faktisk i et hvert punkt additionen af de to punkter bølgers amplitude i det punkt. Det vil sige, at det bliver det her plus det her, det giver den gule, ikke? Og her ser vi, at de er lagt helt over hinanden, så får vi altså den røde bølge plus den blå bølge ovenpå, så bliver den altså endnu højere. Der har lagt en app ind her på, den må I meget gerne gå ind og lege med bagefter. Og her kan vi så se, at vi har to bølger, der kommer ind sådan her. Og så kan vi se, at der vi får en bølgefænomen. Så der vi lader den være continuous, altså en fortsat bølge, så kan I se, at så får vi sådan et her fænomen. Det her, det er en blanding af konstruktiv og destruktiv interferens. Fordi I kan se, at her der går den helt ned, men her der bliver den meget konstruktiv, her den konstruktiv. Jeg kan jo stoppe den en gang imellem. Så forskellige steder vil vi se forskellige ting. Det der lidt er pointen i det her, som vi kalder en stående bølge, I kan måske forstå hvorfor. Det ser ud som om, at den her bare, den gule den bølge, man vil se, den bare står og svinger. Det man kan se, det er, at der altid er konstruktiv interferens i det her punkt og i det her punkt. Det kalder man knudepunkter. Det skal vi snakke om senere. Det er et væsentligt element i det, vi i musikteori. Men hvis jeg nu prøver at putte dem ud af fase, så kan jeg se, hvad der sker her. Så kan jeg se, at der opstår en anden stående bølge her. Hvad hvis de ikke har samme amplitude? Her har vi faktisk en bølge, der ikke er en stående bølge. Men typisk, hvis man har rigtig, rigtig mange bølgekilder, hvad vi skal se eksempler på, når vi arbejder med gitre senere, så kan man faktisk få det, at man har destruktiv interferens stort set over det hele, og så kun enkelte steder med konstruktiv interferens. Men interferens kan også ses som mønster, for eksempel to ringkilder ved hinanden ved siden af hinanden i den her ablet, så kan man også se noget, hvor at man, for eksempel hvis man står et højt sted og kigger på, to bølger, to bølgemønstre fra to skib for eksempel, så kan man se, at de blandes med hinanden. Og så vil man få et mønster, der ser cirka sådan her ud, hvis nu flytter den her lidt. Så der vil køre simulationen lidt langsommere og gøre den lidt tydeligere. Så kan I se, at der vi får et mønster, hvor der er, ser ud som om, at der efterhånden, som det breder sig ud, så kan jeg nærmest se sådan nogle streger her, hvor der er det, vi kalder destruktiv interferens. Og så de områder i midten her, der er konstruktiv interferens. Der er områder med destruktiv interferens. Jeg kan faktisk se, hvis jeg tegner en streg sådan her. Her, destruktiv interferens. Her er der destruktiv interferens. Og her er der destruktiv interferens. Og det afhænger selvfølgelig af, hvor mange af sådan nogle mønstre, der er mellem to bølgekilder. Det afhænger selvfølgelig af, hvor afstanden er med dem i forhold til bølgelængden. Hvis de er meget tæt på hinanden, så bliver der ikke så meget. Jeg trak bare en streg. Det her, det er en sjov app. Man kan lave rigtig mange sjove ting i. Så kan I se, så får vi et lidt andet interferensmønster. Vi faktisk kun har to interferensstriber. Den her destruktiv interferens, og her har vi destruktiv interferens. Man kan faktisk også gøre sådan her, så kan man se, det er ret fedt. Det er en super fed lille applet, den her. Leg endelig med den. Den er god, og vi kommer også tilbage til den, ikke også? Den må I må gerne lege med de her ting. Der er alle mulige måder her. Man kan fx lave et dobbeltspalteforsøg, hvis man vil. Så man prøver at forstå, hvad det handler om. Hvor at der vi har så plane bølger, der går ind og rammer to spalter. Og det vil sige, svarende til, at vi har to ringbølger. Fordi at det var det, der var diffraktionen. Så kommer der ringbølger og ringbølger. Og så kommer der altså et interferensmønster. Og det er det, man har haft. Det har været et væsentligt forsøg i fysikken, fordi at der man har haft skudt elektroner mod sådan en her, og så har man set, at de skulle ikke bare gået ind igennem den ene spalte eller den anden spalte. Det har faktisk lavet et interferensmønster, så lige pludselig elektroner, som vi troede var partikler, de opfører sig sgu som bølger, fordi hvis man skyder partikler, normalt hvis man skyder kugler mod sådan en her plade, hvor den kan gå igennem den ene eller den anden, så er der mange kugler, der rammer pladen. Dem, der går igennem, de går sgu igennem den ene og rammer herover på den ene side af væggen, eller igennem den anden og rammer et andet sted på væggen. Så normalt så vil man se to områder, hvor der er kuglerne ligesom har ramt. Men i sådan det her interferensmønster, så vil man se områder, hvor der er slet ingen kugler, der ramt. Og områder, hvor der er sådan en spredning, hvor de har flest, der ramt herinde, og så lidt mindre herude i siderne. Og så et område herover, hvor de har ramt.
Det er et bølgefænomen. Det har man set. Så det har været, det dobbeltspalteforsøget har været et væsentligt forsøg i udviklingen af det, der hedder kvantemekanikken. Godt. Hvordan fungerer det her superposition? Det fungerer på den måde, at de interfererende bølgers amplituder lægges sammen i hvert punkt. Det vil sige, den gule bølge her er det, vi ser. Og vi ser til hvert punkt, og hvis der jeg tager højden her, og ser højden her, når jeg lægger de to højder sammen, så får jeg det her punkt. Og det gælder sådan set for alle punkterne. Så hver kugle her, så lægger jeg sådan set højden sammen. Og også tilsvarende her. Og så kalder vi det, i det her fænomen vil vi se, at der er destruktiv interferens alle punkterne. Her vil vi se, at der vi har konstruktiv interferens i de fleste punkter. Der er lige nogle punkter herinde imellem, hvor de to bølger interfererer konstruktivt. Og her vil vi se en blanding af destruktiv og konstruktiv interferens. Godt. I skal nu bruge lidt tid, resten af tiden indtil vi skal mødes igen, skal I bruges på og lige at kigge de her ting igennem. Så I skal kigge og prøve at besvare spørgsmål. Man kan lige skrive det ned, og så diskuterer vi det i fællesskab bagefter. Og det er selvfølgelig nogle opgaver, der peger lidt tilbage på, hvad vi lavede sidste gang. Så er der en opgave, hvor der er, I måske lige kan tage et billede, eller tegne det her på et papir, eller et eller andet, jeg ved ikke, hvad I vil. Må jeg selv, men I kan også bare måske kopiere det over i jeres eget, og så lige sidde og sætte en prik, eller et eller andet, hvor der er, I mener, for hvert 0,2 interval, så kan I sætte en prik, hvor der er, I mener, at den bølge, man ville se, hvis der man havde et materiale, hvor der bevægede sig begge de her to bølger igennem, hvor ville man så se bølgen, faktisk, hvis der man kigger på den. Og endelig, når I er færdige med de to ting, så skal vi regne de her ting, hvor der er vi lige, det er tilbage til bølgebegreberne, de regner på det her, ikke også? Og så når vi mødes, så gennemgår vi opgaverne fra sidst, og så skal vi regne nogle flere opgaver bagefter. Det var det. Spredning og superposition, interferensmønster. Tak for i dag.